Gud, han konkluderer, at han har brug for en mellemleder. Er der nogen, der har et bud? Nej, Katrine. Var det også det? Katrine, hvem er dit bud på, hvem mellemlederen er i det gamle testamente? Vil du have et hint? Starter med M, slutter med Osses. You can do it, baby, you can do it! Osses. Osses. Hvad? Du kan få en livline. Jo, det er Moses. Hvad siger du? Moses for helvede, det er det rigtige svar. Moses er jo en virkelig vigtig del af det gamle testamente. Moses, han var født israeler, hvilket vil sige, at han var jøde. Og dengang så slog man små jødiske drengebørn ihjel. Lige snart de blev født, er han en dreng? Ja. Er det en jøde? Ja. Så lå han slå ihjel. Og det kunne Moses mor selvfølgelig ikke tillade. Så det hun gør umiddelbart efter Moses blev født, det er, at hun sniger ham ned til Nilen, ikke også? Og så propper hun Moses ned i en kurve, ikke også? Ikke en korv, men en kurv, ikke? Der er ostepølser, der er nej. Og så sætter hun ned i den her sivkurve, ikke også? Og så sætter hun Moses ned i Nilen, ikke også? Jeg går ud fra, at hun lige har testet kuren, om den kunne flyde. Fordi ellers vil du have en kende antiklimatisk, ikke også? Farvel, Moses. Pis, mand. Ind og knald igen. Den kan flyde, ikke også? Så hun sætter den ned i, og så sætter hun mig afsted. Jeg ved ikke, om hun gør sådan her. Og så siger hun, farvel, Moses. Og så flyder Moses ned ad Nilen. Og så længere ned ad Nilen, så går faraoens datter rundt. Helt alene, ikke også? Og lige pludselig ser hun jo bare et barn komme sejlende. Og siger, no, that's a baby. Og så... På egyptisk. Og så samler hun Moses op og opdrager Moses, som om, at han var hendes egen. Hun opdrager Moses, som om han var egypter. Hun er jo fuldstændig uvidende omkring det faktum, at Moses i virkeligheden er jøde. Hvilket vil sige, at hun på intet tidspunkt kigger ned på Moses usædvanligt sjove diller. Nå, men en dag bliver Moses ældre, eller det sker gradvist. Ikke? Sådan, hold da kæft, det er sådan noget. Nu ligger du der her. Moses han blev ældre, og så overværer han en situation en dag, hvor han ser en egypter stå og tæve løs på en jøde. Og hvis Moses ikke var trådt til, så var jøden blevet slået ihjel. Men Moses han træder til, og i kampens hede og tumult kommer han til at slå egypteren ihjel. Og det er jo mega ulovligt, ikke? Moses er nu big time criminal, ikke også? Så han er nødt til at skride. Han flygter fra Egypten, ikke? Han flygter til Midian. Ja, jeg har googlet det, og jeg kendte det heller ikke. Og det viser sig, at det ligger i nærheden, eller lå i nærheden af det døde hav. Det vil jeg ved. Jo, jeg ved også, der er rimelig langt derhen. Moses han skulle op over bjerge, ikke også? Så igennem ørkener, ikke? Det er dårligt det her, jo. Og på sin vej, så ser han en brændende busk. Og straks tænker han, det er sgu da Gud. Prøv lige at høre her. Hvis nogen af os så en brændende busk, ikke? Så ville vi nok bare tænke, okay, det er Nørrebro. Men udover det, ikke Moses. Moses tænker straks,